Min bror og jeg, vi interesserer os sindssygt meget for cykelløb. Vi cykler rigtig meget, men vi skal også lave noget is, så vi cykler så meget vi kan. Vores far har altid været helt pjattet med at cykle, og vores farfar han havde sit eget cykelløb. Så cykling har altid været sådan en fuldstændig integreret del af vores liv, ligesom vaniljeis og eskimo-ispinde. Men nu synes vi, det kunne være rigtig sjovt at få alle de ting til at gå op i en højere enhed. Det løb, vi godt kunne tænke os, det er et løb, hvor der er tid til også at nyde andre ting end kun det sportslige. Ud og give den gas på landevejen, fuld drøn ind i skoven, stoppe op og holde pause, spise en is og så knalde derudad igen. Og så slutter vi af heroppe på mejeriet, hvor vi laver en fest. Det er vores mål. Der bliver ikke sparet på isen den dag. Der bliver masser af is. Is og cykelløb, det går fuldstændig hånd i hånd.